Marilyn. Hej. Hvad er det, du har der? Jeg har taget vores nye Jasmine kjole på. Er hun ikke vidunderlig? Og meget flot. Ja, hun er ikke bare flot. Altså, det er hun altså. Jeg mangler selvfølgelig lige en stram ender, men ud over det, så er hun virkelig, virkelig vidunderlig. Hun har vatering i brystet. Ja. Og jeg ved ikke, om man kan se, hvis man går helt tæt på, at den faktisk ligesom har sådan en... Jo. En udskæring, eller hvad man kan sige, ja, i brystet. Ja. Ja. Så har den det, vi kalder et cap sleeve. Ja. Ja. Og en meget rustik lillås i ryggen. Ja. Ja. Helt lang kjole i fuld palief, det kan jeg lige så godt sige. Super blød at have på. Altså, absolut ikke noget der. Den er meget flot til dig, Marilyn. Den hedder Jasmine. Ja? Ja, og jeg får jo sådan lyst til at gå til bal. Ja? Altså, det bliver bare lyst til at sige. den er lidt bitte i størrelsen. En lille smule. Jeg er normalt en small medium, og jeg har taget en large på. Ja. Ja. Og det er også lige så meget for at kunne have brystet i den. Ikke også? Fordi de er altså ret vigtige at have med. Er du sikker? Jamen, det ser så fjollet ud, når man går uden. Men det bliver jeg jo nødt til at sige. Ja. Og hun koster... 999, tror jeg. Skal vi lige prøve at kigge? Bare lige for at være sikker. Yes, 999. Ja. Hun får os i størrelse ekstra small til ekstra large, og jeg har en large på. Ja. Ja. Og det føles lidt ligesom at snyde, faktisk, fordi hun er så blød. Så det føles som om, jeg har joggingtøj på. Jamen, det er altid rart at vide. At være glimrende i joggingtøj. Ja, meget glimrende. Altså, jeg kunne godt gå ned og handle i det her. Det skulle ikke være noget. Nej, men vi er også lidt skøre herinde, ja, ikke? Ja, det ved jeg godt. og så vil jeg sige, at jeg er 1,64 høj, for jeg har ofte haft nogen, der spørger, hvor høje er dem, der ligesom prøver kjolerne. 1,64,5. Og jeg har en 5,5 cm hæl på. Ja. Og den er stadigvæk for lang. Den er stadig for lang, ja. Til mig. Ja. Så det er altså en lang... Det er en meget lang kjole. Ja, det er det altså. Så det skulle sagtens kunne lade sig give sig, hvis man lige var et par... Eller så kan den jo også lægges op, ikke? Ja, sagtens. Altså, sagtens. Er problemet er ikke så stort. Nej, det er ikke noget. Nej. Og vi har jo verdens bedste skrædder ansat herinde hos os. Ja. Så kom ind, køb hende. Du vil elske det. Ja. Hvor kan man købe hende anden, Mini? Du kan da købe hende her Roskilde i vores galaafdeling. Ja. Og på det store internet. Og på det store internet, ja. Så er det faktisk 2-in-1. Det er lidt ligesom et kinderæg. Ja. Ja. Hej. Hej.